Så det vil sige, det er jo altså blandt andet, hvad der sker på de sociale medier. Du kan også være med med hashtagget knækcancer. Og Lasse, jeg ved ikke, hvor du befinder dig i det her Ragnarok. Jeg kan bare sige, hernede der er der gang i den. Er der stadigvæk det oppe hos dig? Altså, jeg står midt i orkanens øje. Vi kan godt blive enige om at kræft. Det er den fjende, som selv en elitesoldat som BS ikke kan nedlægge, og nu er færdighed, som selv justitsminister ikke kan bekæmpe. Men vi har gjort det indtil videre, at tekstiler er blevet den helt store salgsvare. Ved også Johanne, du får solgt et slips. Hvem er det, der skal med det? Jamen, det er faktisk Morten Resen, og det er Flemming Nørskov fra SRI Sign Solutions, som siger, at Morten Resen er den eneste her, der er i stand til at binde slips pænt. Og du har jo ikke noget på. Nej, jeg binder også et flot slips. Okay, men han har vel givet 10.000 for det. Så altså, Flemming han får sendt et slips, eller jeg har ikke sagt det til Morten. Men jeg har solgt Morten slips. Ved du hvad, jeg skal nok sige det på en pæn måde til Morten. Og der vil jeg også lige sige, Morten Resen er en flot mand, men det hedder med en høj kvadratmeter pris for et slips. Det vil jeg godt have lov til at sige. Her sidder Margrethe Vestager. Hej, Margrethe. Ja, det bliver hej.